vibes af det her. Wow, okay. YouTube er så. Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag der har jeg Laura og Katrina med, som er mine to veninder. Og vi skal i dag lave en vaskeægte gammeldags lookbook. Juhu! Så jeg skrev til Katrina og Laura, fordi jeg godt gad at kreere sådan en going out outfits lookbook. Og Katrina og Laura er jo mine to fashionista veninder, så jeg tænkte, de var de rette at skrive til. De fleste ved nok godt, hvem Laura og Katrina er, men jeg synes alligevel lige, vi skal lave en lille præsentation. Ja. Og så kan Katrina lige starte. Men det er sådan noget her, man ved aldrig, hvad man skal sige. Jeg kan også fortælle om dig. Ja, okay, vil du fortælle om dig? Det her, det er Katrina, og hun er 21 år, og hun læser på KEA. Du er faktisk snart færdig. Ja, til sommer. Fashion student. Og så bor du herinde i byen. Og hygger dig. Og du er fashion girl. Ja, så faktisk uddannet designteknolog til sommer. Røvsej. Og så laver du også YouTube. Og jeg arbejder du også? Ja, jeg arbejder også i en tøjbutik. Altså, jeg ved ikke, hvordan jeg har tid. Hun er jo total. Du er total fashion. Ja. Designer om 2 måneder officielt. Ej, fuck, det er stilet egentlig. Det er så sygt at kunne sige, ikke? Jo. Så har jeg en uddannelse. Laura, hun er også 21 år gammel, og hun bor også i Indre By med Maria. Og hun har lige startet et loppemarked her for et halvt års tid siden. Og jeg er sgu da lidt iværksætter. Ja, ja, ja. Så vi hedder Falconer loppemarked, og der begår vi os rigtig meget alle sammen. Så... Hvad er det, Lotte? Faktisk i næsten alle mine outfits, det er faktisk genbrug. Vi går meget ind for genbrug her. Ja, for fanden vi gør. Og så hygger det bare med... Jassen. Ja, Jassen. Med Jassen. Shout-out. Ja, shout-out med Jassen. Ja. Og så er der vores søde Louis, der kender i forvejen. Woohoo. Jeg laver en YouTube-video. Så jeg har sat de to piger på job. De skulle finde 3 outfits hver især, som de synes kunne være nice, hvis man skulle ud for eksempel i byen, eller ud at spise, eller bare going out, hygge med veninderne, et eller andet. Så i den her video, der får I altså inspiration af 9 outfits, fordi vi har nemlig 3, vi viser hver især. Så bliv inspireret! Ja. Så det er rent og skær inspiration til alle jer derude. Så vi kan ikke vente med at vise jer vores outfit, så de kommer her. Woo! Sindssygt godt dem her. Jeg kan ikke lige huske modelnavnet, men ellers så skriver jeg lige her. Og det har jeg så stylet med et par sorte Clarks. Det synes jeg også bare er stilen til det her outfit. Og så har jeg taget min vintage sorte Gucci-taske. Og der er sådan nogle gulddetaljer på, som passer meget godt med, at jeg går med guldsmykker. Så det var mit første outfit. Det her, det er mit første outfit, og det er sådan lidt, det er ikke sådan en klop, men det er sådan, hvis man skal ud og spise, så man gerne vil dress lidt op. Så først så har jeg den her off-shoulder top på fra Moti Rocks. Så har jeg Nusa bukser på. Så har jeg den her håndtaske på, som faktisk er vintage, som jeg har ejet fra min mormor. Men det er vintage Hugo Boss. Og min jakke, den er fra Nike. Og til sidst så har jeg de her røde stiletter på, som er fra ASOS. Okay, jeg føler lidt, det her outfit er lidt sådan en sommeraften going out to dinner. Ikke så meget klok måske. Måske også lidt klok. Den har faktisk bare for genbrug, fundet den på Falconer mig, og det har jeg også lidt bæltet. Og bukserne er faktisk bare fra H&M. Skoene har jeg vintage shoppet i Budapest. Og min taske er fra Police. Og mit armbånd er faktisk, eller købt i Beat House. 80 kroner.
bums. Og min ruskensjakke har jeg købt i genbrug i Budapest. Ja, så er det mit outfit. Ja. Perfekt. Og så har jeg taget min nye yndlings miniskirt på i den her flotte, sådan sarte beige farve, og den er fra Naked. Jeg synes bare, den har en virkelig flot længde og sådan noget, så det var perfekt. Så har jeg taget min elskede cowboy boots på fra Jodis. De er så lækre, dem her, og jeg elsker farven, og de er bare gode at gå i. Og stylet med sådan lidt samme farve taske. Den her har jeg fundet på Falconer Vintage Market. Og hende jeg købte den af, havde vist købt den vintage i Amsterdam. Så ja, sindssygt flot sommerfest outfit. Så i det her outfit, der har jeg taget min elskede Saks Pots jakke på. Og under den, der har jeg den helt almindelige top på fra Zara, som de fleste nok kender. Af nederdel, der har jeg den her på fra Cape Cape. Og min taske er også en, jeg har ejet fra min mormor, som er vintage Hugo Boss. Min sko, de er fra Arket, og de har bare sådan den fineste konjakbrun farve. Og min hat har jeg fundet i en vintage shop på Elmegade. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men den ligger ved siden af Chamoy. Så det var mit næste outfit. Okay, så i det her outfit, der er min top fra Zara, og mine bukser er fra Bershka. Man kan faktisk købe dem lige nu derinde. Og mit bælte er fra Designers Remix. Jeg ved ikke, om man kan se min sko, men det er også et genbrugsfund fra Budapest, og det er tasken også. Og min ørering er faktisk bare fra H&M. Som har sådan flotte nitter på, hvide strømper i, og så for lige at lave lidt effekt der, så har jeg også taget et hvidt hårbånd i, så matcher de bare lidt. Og min taske, den er vintage fra Fendi, så det var mit tredje outfit.
Mit tredje outfit består af den her vintage blazer, som jeg har købt i en vintage butik, der hedder og så videre og så videre second hand. Den ligger i Indre By. Kæmpe anbefaling. Min hat er faktisk fra en lille butik, som ligger over for Basic & More på Strøget. Jeg ved ikke, hvad den hedder desværre, men den ligger over for Basic & More, og den er sådan ret nem at finde. Min t-shirt er fra Zara, den der baby tee, som de fleste nok kender. Min shorts er fra 7 Days Active, og min sko er fra Naked. Og min taske er fra Miu Miu Vintage. Så det var mit tredje og sidste outfit. Mit tredje sidste outfit består af det her lidt sådan denne sæt. Og jakken er fra genbrug, og bukserne de er faktisk også fra genbrug, men man kan få nogle, der minder lidt om i Weekday. Og den her, skal jeg lige sætte af, er fra Bershka. Jeg har faktisk lige købt den, så man kan stadig få den. Den her er også en genbrugstaske fra Budapest. Og så har jeg mine lyserøde rustkastavler på. Jeg ved ikke, om man kan fornemme dem på kameraet her. Som jeg har købt i en genbrugsbutik på Regulær Læg. Og mit bælte er også et vintage folk på lovmarkedet. Ja! Yeah. Perfekt? Ja! Yeah. Hej hej! Alle sammen, nu skal jeg frokost. Love you guys! Yeah! Så det var altså alt for denne video og alt for vores 9 outfits. Jeg håber virkelig meget, at I kunne lide den, og I måske fik lidt inspiration. Jeg synes, I skal gå ned i kommentarfeltet og skrive jeres yndlingsoutfit dernede. Woo! Ja! Okay! Så kan vi lige se, hvor ligger folk stilmæssigt. Hvad kunne de godt lide? Vi håber, der var noget til enhver smag i hvert fald. Ja, det tror vi, der var. Til alle de stilede girls out there. Wow! Det er jo lidt summer, så folk er klar til sommeren. Ja! Ja! Ja, det er jo primært sådan en sommerfest. Ja, det er lidt sommerfest. Going out. 2024 sommer bliver det bedste. Det bliver ugen. Den bliver så god. Skal vi lige være enige om det? Ja. Vi glæder. Ja, manifest. Manifest, okay. Så tusind tak til Laura og tusind tak til Katrina for at have været så søde og ville join mig i den her video. Så tusind tak, fordi I så med, og så håber jeg selvfølgelig bare, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej! Hej.